Hallo, så er vi tilbage med anden afdeling efter det der trommenåde, der kommer efter det der et eller andet. Så breaker den igen, og starter vi igen på syvende bånd. Nu kommer der noget, vi har haft før. Originalen. Skal vi se om der var nogle svære steder, som vi ikke... Jo, de to nedgange den her gang, de der... Det var 10, 8, 10, 9, 7, 9, 7, 7. Og så hopper den op til 10, 8, 11, 9, 8, 10, 7, 9, 7, 10, 7. Og så vender vi 8'eren. Yes. Hvis der er nogle spørgsmål, så...